tak, og tak til koret, til at holde styr på sådan et par ubehøvlede tølpere, som Jørgen Thor og jeg. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg fandt ud af, at Freddie Mercury, han havde altid en ung mand med, når han var ude at rejse. Så tænkte jeg, det vil jeg sgu også have. Jeg er 60'erne, og han er 50'erne, så det er faktisk en ung mand for mig her. Men sådan et par tølpere som os, der skal der noget kontrol til, især hvis et tjekket orkester skal holde os ud, og til at holde kontrol, vi har mødt ham, David Riddle. She keeps mowing and shining.